Advarslen om for høj hastighed med genkendelse af vejskilte advarer føreren, når fartgrænsen på den pågældende vejstrækning overskrides. Kameraet identificerer vejskiltene og sammenligner dem med navigationssystemet for at finde den lovbefalede fartgrænse. Den lovbefalede hastighedsgrænse vises på instrumentpanelet og på det transparente display. Hvis fartgrænsen overskrides, får føreren en visuel advarsel. Hvis hastighedsbegrænseren er aktiveret, eller hvis det regner, foreslår systemet en justering af niveauet for den lovbefalede hastighedsgrænse. Føreren får også besked om farlige områder på instrumentpanelet og det transparente display. Systemet aktiveres fra multifunktionsskærmen.